Xperia 5 Mark II er ikke en mellemklassetelefon, det er en kompakt topmodel og en rigtig god en af slagsen. Velkommen til min videoanmeldelse af Sonys bedste smartphone nogensinde. Indslaget præsenteres af Samlino.dk. Sammenlign mobilabonnementer og bredbåndspriser online. I sommer kom Xperia 1 Mark II. Det var virkelig en fed topmodel, der imponerede i hvert fald mig og også flere andre anmeldere. Nu her i efteråret, der ligger Xperia 5 Mark II så klar. Det er en telefon, der minder rigtig meget om den foregående. Navnet er ændret. Størrelsen, det vil sige den fysiske størrelse, og vægten er også ændret. Og når man går ned i den fysiske størrelse, ja, så går man også ned på skærmstørrelse. Det betyder også, at du ikke får en kæmpestor 4K-skærm. Til gengæld så får du 120 Hz skærmteknologi. Og det er den her teknologi, der får grafikken til at ses og opleves meget mere flydende på skærmen, når man bruger telefonen. Det er altså bare virkelig lækkert. Når det kommer til 4K, ja, så synes jeg faktisk ikke, at 4K giver særlig god mening på de her små smartphone-skærme, men det gør 120 Hz-teknologien så til gengæld. Det bedste af det hele er, at Sony ikke har smadret batteritiden ved at gå op på 120 Hz. Det er ellers et problem, der har ramt flere andre mobilproducenter, da de er gået fra 60 til 120 Hz. Men det er altså ikke tilfældet her, heldigvis. Jeg har været helt oppe på næsten 2 døgns driftstid, uden at lade op og uden jeg har aktiveret nogen form for strømbesparelse på den her telefon. Det er virkelig imponerende. Hvis du godt kan lide de her tech-videoer, så subscribe til min kanal på YouTube. Den hedder Mere Mobil. Og giv eventuelt også videoen her et like. Kameraet, det er et andet fedt punkt. Nok yder de tre sensorer kun 12 megapixels i opløsning hver, men Sony formår at udnytte den her opløsning til fulde. Kameraet starter hurtigt op. Det er lynhurtigt klar til det næste billede, og så har det Eye autofokus, hvor kameraet automatisk finder øjnene på motivet og stiller skarpt direkte på øjnene, så du får bedre portrætbilleder. Det virker på mennesker og dyr. Og hvis det ikke er nok, ja, så går du bare amok i de to dedikerede apps, Photo Pro og Cinema Pro. Her kan du trække i et næsten et hvert parametre i kameraet. Inspirationen til de her to apps, som vi har set før på tidligere Sony-telefoner, den kommer fra Sonys Alpha-serie kamera. Og ja, så er der så også en dedikeret kameraknap her på siden, så det bare er at holde telefonen op og trykke på kameraknappen, ja, så er billedet i kassen. Det er virkelig fedt. Behøver jeg at sige, at billedresultatet er rigtig godt fra Xperia 5 Mark II. Selvom der kun er 8 GB RAM, er det ikke gået ud over ydelsen, og du kan sagtens spille avancerede spil som Call of Duty. Det ser rigtig fedt ud på den her telefon. Særligt fordi, at det er her, hvor 120 Hz skærmteknologien sådan for alvor kommer til sin ret. Derudover er der en spiltilstand, hvor du kan optimere ydelsen yderligere, og hvor du slipper for at få notifikationer ind over skærmen, mens du spiller. Sony Xperia 5 Mark II er ikke helt fri for bloatware, men det meste af den uønskede software kan fravælges ved opstarten af telefonen. Og tilbage står du så med en rimelig ren Android, der ikke er smadret af en hel masse producentændringer. Og jeg skal også lige have med, at her på siden der sidder der en dedikeret knap lige ved siden af kameraknappen til Google Assistant, så du kan aktivere Googles digitale assistent. Jeg er ikke som sådan fan af den her knap, men den giver dig mulighed for, at man kan øve sig lidt i at bruge sådan en digital bot som Google Assistant. Sony satser endnu en gang på et anonymt design, og den her konservative tilgang til design, ja, det er efterhånden blevet et varemærke for Sony. Sony satser på det sikre, det de ved virker, og det kommer for eksempel til udtryk i knappen her på siden, powerknappen, der også indeholder en rigtig velfungerende fingeraftrykslæser til at låse telefonen op med. Det her, det er en stabil telefon, den er klar til 5G, og den er allerede nu åben for Wi-Fi 6, som du kan udnytte, hvis du har en Wi-Fi 6-kompatibel router. Jeg kommer ikke udenom, at batteritiden virkelig er noget ganske særligt, og du bliver desuden ikke skuffet over samtalekvaliteten eller billedkvaliteten naturligvis. Det eneste, jeg egentlig sådan rigtig har udsætte på telefonen her, er, at jeg synes, den mangler trådløs opladning. Øv, hvor er det altså bare en skam, at det ikke er kommet med i Xperia 5 Mark II. Jeg tøver dog alligevel ikke med at kaste min topkarakter efter telefonen her, og mine varmeste anbefalinger. Det her er en telefon, du sagtens kan gå ud og købe, og så bliver du samtidig rigtig glad for det køb, du har gjort. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Du kan læse den fulde anmeldelse af Xperia 5 Mark II på meremobil.dk. Jeg linker også i kommentarfeltet herunder. Tusind tak, fordi du så med.